og velkommen her til fredagstipset hos Randers Dyreterapi og Træning. I dag skal vi snakke lidt om aktivering af vores hunde, fordi det er jo super vigtigt, at vi husker at få aktiveret vores hunde i hverdagen, sådan så vi får hunde til at bruge noget energi på en fornuftig måde, frem for at løbe rundt og lave ballade. Så jeg synes, når vi snakker om aktivering, så synes jeg, at man som hundeejer simpelthen helt skal vælge at fjerne hundens madskål, og simpelthen vælge at lade den arbejde for alt sit foder. Og en af de måder, man ligesom kan lade hunden arbejde for sit foder på, det er ved at bruge nogle af alle de her former for aktivitetsbolde, man kan købe i alle de forskellige dyrehandlere. Og de her bolde, de findes efterhånden i et utal af størrelser og former. Men man kan altså også vælge den her lidt mere billige model, simpelthen en halv-liter sodavandsflaske. Og ideen med de her bolde og flaske, det er simpelthen, at man tager bare hundens daglige tørkost, hundens almindelige foder, og fylder ned i flasken her. Og når man har gjort det, så lægger man ned på gulvet, og så lader man simpelthen hunden arbejde for foder på den her måde. Så det her, det var en af måderne, man kunne aktivere sin hund på. En af de her måder, man kan lade hunden arbejde lidt for foder på. Men følg med her på bloggen. Jeg fortæller hver fredag om en ny måde, man kan aktivere sin hund på en ny og sjov måde. Så vi ses i næste uge.